Golfstrømmen er en strøm, som transporterer vand op fra Florida og Mexico op til Norden. De lande, som benytter sig af Golfstrømmen, er de fleste lande, som ligger ud til det store hav. Golfstrømmen trækker det varme vand mod nord, som ligger i overfladen. I det strømmen flyder mod nord, vil der ske en fordampning af det varme havvand. Saltet krymper sammen og falder ned mod havbunden. I det, hvor vandet falder og synker ned mod bunden, er det Grønlandspumpen. Vandet kommer ned til en havstrøm, som trækker det hen til de varme lande, hvor det så vil blive varmet op igen og komme op på overfladen. Og sådan bliver Golfstrømmen ved med. Som vi kan se her, er det et eksempel på Golfstrømmen. Når det varme vand kommer hen imod det kolde vand, fordamper det, og saltet krymper sammen og synker til bunds og kommer ned til en havstrøm, som trækker det tilbage til de varme lande, og sådan bliver det bare ved. I denne video kan vi se, at saltvandet har en større densitet end smeltevandet, hvilket betyder, at saltvandet synker til bunds, og smeltevandet ligger som det øverste lag. Varmestangen var med til at smelte isterningerne for at sætte processen hurtigere i gang, og for at man kunne mærke, hvor i akvariet der var smeltevand fra isterningerne, og hvor der var saltvand. Her kunne vi også mærke temperaturforskel. Det var koldere nede på bunden, end det var oppe i toppen. Saltvand har nemlig en større vægtfylde end ferskvand. Saltvand er tungere og tættere, fordi salt og vandmolekyler binder sig sammen til hinanden.